Hej Anne B. Det er mig, HB. Nu skal I høre. I har ringet til matematik i dag, men jeg har en lille opgave til jer. I skal i dag, I skal lave, jeg lægger lige en lille video ind, for så kan jeg nemlig vise, hvad I skal lave. Det var ikke det, jeg skulle trykke. Jeg skal da lave en ny video. Så her på mit bord, der har jeg 4 sider. Dem har Ingrid med over til jer. Men Ingrid har kun 5 styks af den her side. Hun har 5 af den her. Hun har 5 sider af den her. Hun har 5 af den her. Min lille udfordring til jer 2B er, at I skal kunne aflevere en af hver side, hvor der ikke er nogen fejl på. Da I kun har 5 af hver side, så skal I nu vælge, hvem der skal lave hvilke sider. Lad os nu sige, at der var 5, der satte sig sammen og lavede denne her side. Så skal de 5 arbejde sammen. Og så skal de hjælpe hinanden, så der ikke er nogen fejl på. Og så skal de aflevere den, som de tænker er helt uden fejl, til Ingrid i dag. Og så giver hun den til mig. Sådan vil det også være med de andre. Hvis I kan aflevere bare en af hver til mig, uden fejl, så får I kage på fredag. Der er lidt forskel på, hvor svære de her opgaver er. For eksempel tænker jeg, at den her opgave, den er ret nem. Og at vi hernede, der har vi lidt gange. Vi har lidt 3D-tegning. Der er vi måske lidt sværere. Så I skal nu også i klassen overveje, da der kun er 5 af de her sider, så alle kan ikke komme til at lave den. Og der også er 5 af den her. At de dygtigste, dem som I tænker, der er de dygtigste i klassen, skal måske vælge den her. Der er nogle af de nemmere, og der var måske en mellem en der. Så det skal I finde ud af i klassen, hvem skal lave hvilke sider. Det er min lille udfordring til jer. Kan I have et par gode matematiktimer? Vi ses i morgen.